Hej og velkommen til den her video. I dag er, som I kan se på titlen, Mads favoritter. Jeg vil vise jer bare nogle sådan random ting, jeg godt kan kunne lide det her måned. Det her det bliver den sidste video i et stykke tid, da jeg flytter til Aarhus de næste 7 uger for at tage sådan en filmkursus. Og ja, jeg bor sådan i hovedstaden København. Rigtig, hvis der er nogen, der ikke ved det. Så jeg kommer til svært til at have tid til at lave YouTube-videoer, mens jeg bor et nyt sted og skal uddanne mig osv. Så desværre, men jeg stopper ikke, og jeg kommer tilbage igen. Og jeg håber, at jeg kan få lavet nogle videoer i weekenderne eller i påskeferien, sådan så der ikke går 7 uger i streg uden videoer. Men jeg vil ikke love noget, så... Men jeg er ikke stoppet. Jeg kommer tilbage, så ja, det er lidt trist. Jeg synes også selv, det er ret ærgerligt, men sådan er det. Jeg kan sgu ikke sige nej til sådan nogle muligheder, fordi jeg skal sidde herhjemme og lave YouTube-videoer. Så sådan er det. Men ja, som sagt, så vil jeg da snakke om nogle ting, nogle mine favoritting for det her måned. Det er jo ved at blive forår, hvilket er lækkert. Det har seriøst været så godt vejr i marts. Virkelig luksus. Jeg håber, det holder. Man glæder sig bare så meget til sommer. Nå, men jeg snakker bare. Lad os gå i gang med videoen. Jeg har delt mine favoritting op i nogle kategorier. Og den første kategori er fashion. Og den første ting, som jeg har gået med den her måned, det er den her sweatshirt, som jeg købte i en genbrugsbutik i Rom. Og jeg var sådan i tvivl om, jeg overhovedet gad at prøve den, for jeg sådan, normalt så gider jeg bare ikke købe sweatshirts i den farve, og sådan, den er lidt kedelig. Sådan, normalt så kigger jeg kun efter sådan stærke farver. Altså sådan lidt, ikke pangfarver, men sådan, der må gerne ske lidt. Altså sådan, det er meget sådan navy, mørkeblå. Det vil jeg normalt ikke sådan gå efter, men så tænker jeg, den ser sgu fed nok ud. Fint nok med det der skrift, så jeg prøvede den, og så er fittet bare så lækkert. Så jeg blev seriøst nødt til at eje den. Selvom den ikke er så farverig som meget mit andet tøj, så har den bare et perfekt fit. Og den passer til det meste, og den er virkelig dejlig, og ja, så den er jeg faktisk blevet overraskende glad for. Det er sjovt, jeg føler at nogle gange, når man kører ting, man kan ikke vide, om man sådan kommer til at elske det, eller om det bliver sådan, næh. Og det er lidt irriterende, så nogle gange bliver man nødt til at sætte til. Og den her, det er så en af de ting, hvor jeg var sådan lidt i tvivl, og så er jeg bare blevet sygt glad for den. Så det var første fashion favorit. Næste ting, jeg har købt, som jeg også er blevet virkelig glad for, det er de her weekday bukser. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Hedder de Rail? Row? Lige det her fucking mange fede bukser. Men så jeg de her på Zalando i den her mørke farve. Tænkte, åh, kommer jeg til at bruge mørke bukser? Det gør jeg. De er mega nice, de er mega lange. De er sådan for lange til mig, så jeg blev nødt til at rulle dem op, så de passer perfekt til min søster Freja. Hun har sygt lange ben, så hun har også købt nogle man til. Vi har bare det samme tøj. Og ja, de sidder bare som de skal. Jeg kan rigtig godt lide det her mega løse fit, og de er lange, og ja, de er blevet vasket et par gange, og der kunne jeg komme de der striber på. Sådan, jeg vil ikke vaske striber, og det er fucking irriterende. Det kommer hver gang jeg har mørke bukser. Jeg har sådan flere sorte jeans, som er sådan blevet ødelagt af det, eller sådan, det er blevet så ekstremt, at jeg ikke gider at bruge dem. Så derfor kører jeg ikke sorte jeans i dag. Men sådan, er der nogen, der ved, hvordan fuck man får de der striber af? Det er så irriterende, at man undgår at få dem i vaskemaskinen, for jeg har virkelig ikke lyst til at vaske mine bukser. Jeg prøver virkelig bare sådan, hvis jeg spilder på dem og renser de i hånden, og sådan, det er måske lidt klamt. Men sådan, jeg gider bare ikke have, at det bliver sådan, så slidt af at blive vasket. Så hvis der er nogen, der ved det, så skriv lige en kommentar. Please, altså, det er virkelig irriterende. Men det er jeg i hvert fald virkelig glad for. Næste fashion favorit er den her skjorte, som jeg købte i genbrug. Den var virkelig sådan oversize. Det er en mega stor trøje. Og så har min søde søster Freja syet den op. Så nu er den bare perfekt, fordi jeg elsker, at den har sådan mega store ærmer, hvilket den har, fordi det er en mega stor trøje, men så den samtidig er kort. Og ja, det er bare en mega flot grøn farve, som sådan rigtig forårsagtig, så det synes jeg er mega fedt. Næste favorit, kan jeg ikke rigtig sige en favorit, for jeg har lige fået den ind ad døren i dag, men det er den her sweatshirt, som jeg har købt fra Naked. Normalt vil jeg ikke købe sådan noget. Normalt køber jeg altid kun sweatshirt, så ikke sådan... det er jo egentlig ikke en sweatshirt, det var det, jeg sagde. Men det er jo egentlig en sådan strikker. Hvad hedder sådan en striktrøje? Så jeg er i tvivl. Jeg bruger det jo aldrig selv. Ej, hvor er den flot. Altså, jeg synes, det er så fedt, at der sker noget på den. Og den har præcis samme nuance som min beige bukser også derfra. Det var sådan en mega fedt outfit. Så går den højt op i halsen, og den er sygt blød. Og ja, den er mega blød, så den er jeg allerede mega glad for. Og den glæder mig sygt meget til at komme til at bruge. Sidste fashion favorit er den her silfen. Okay, jeg ved ikke engang. Jeg har hørt om mærket før, men jeg har aldrig hørt nogen udtale, så jeg ved faktisk, man udtaler det. Silfen vil jeg sige. Jeg ved det ikke. Det kan være, jeg siger det helt forkert, men så må jeg bære over med mig. Den her silfen taske, som jeg købte i Magasin, den var på halv pris, tror jeg. Jeg tror, den var sat ned for 500-250. Og så sådan, så får man bare ikke så meget lyst til at købe den. Det er sådan et tilbud. Og så synes jeg bare, den er bare flot, enkel, god sådan skuldertaske. Den er lidt større end den taske, jeg plejer at gå med, så der er lidt mere plads, hvilket er meget nice. Og så en fed farve, som måske ikke passer til alt, men til meget af mit tøj, synes jeg passer meget godt. Så ja, der er egentlig ikke så meget at sige til den. Jeg ville måske have købt den i en anden farve, hvis jeg bare sådan skulle købe den, men nu fandt jeg den jo til halv pris, og så synes jeg egentlig også, den her lille farve er ret cute. Så den er jeg glad for. Næste kategori er beauty, og det bliver meget kort, fordi som jeg altid siger, så er jeg ikke den her mest styr på forskellige beautyprodukter. Men jeg har dog købt en ny ting det her måned, og det er den her palette fra NYX.
Nu bliver jeg i tvivl, om man siger det. Jeg mener, man siger Nyx, selvom der står Nyx på. Men i hvert fald, jeg havde før en masse sådan enkelt øjenskygger fra MAC. To af dem er smadret nu, så det er sådan noget pulver, jeg skal sådan prøve at få op i min øjne. Hvilket er sygt irriterende, at det er det. Den ene tabte jeg, og den anden. Det tror jeg bare, fordi jeg har brugt den. Ja, der er stadig masser tilbage, men så fordi jeg brugte den så meget, så kan resten ikke holde sig sammen. Hvilket er mega nederen. Så det kunne jeg seriøst ikke arbejde med mere. Og så havde jeg hørt, at MAC det er noget med, de tester på dyr og sådan noget, så det gad jeg ikke købe igen. Så havde min søster, Freja. Shout out til Freja. She's the best. Jeg havde købt den her palette, som jeg begyndte at bruge. Altså begyndte at bruge hendes, efter min eget var smadret, og tænkte jeg, ej okay, nu køber jeg sgu min egen, så kan jeg også tage den med rundt. Den er meget fin, der er en masse forskellige fede nuancer af brugen. Jeg eksperimenterer med stadig lidt med, hvad jeg kan lide sammen og sådan noget der. Så jeg prøver lidt. Jeg ved ikke noget om makeup, altså sådan her, der er sikkert noget, der er bedre og mere pigmenteret og holder længere og sådan noget der. Men den er fin til mig, og jeg synes farven er flotte. Det var det, jeg havde at sige. Næste ting er ikke en beauty ting. Jeg vidste seriøst ikke, hvilken kategori jeg skal putte det under. Men det er den her steamer. Eller nu kan jeg jo ikke se den, fordi den er en æske. Åh, hvor flot æsken også er. Jeg kan lige tage den op. Wow, such a beauty. Den er fra Demarest.com. Det er en gammel ting, det er ikke en ny ting. Men jeg vil lige give den et shoutout, fordi jeg er så glad for den. Som jeg nævnte før, så med mine bukser der, som er allerede blevet ret slidte af at være i vaskemaskinen. Intet hate på min mor. Jeg er så glad for, at hun gider at vaske mit tøj. Men jeg ved ikke, om hun vasker det hårdt eller vores vaskemaskine, eller hvad der er galt, men det bliver bare virkelig hurtigt slidt, når det bliver vasket. Og det gør alt tøj selvfølgelig, men jeg synes, det er lidt ekstremt. Så når jeg har brugt en t-shirt en dag, så i stedet for at vaske den, hvis jeg altså ikke har spildt, at den ikke er blevet beskidt, så steamer jeg den i stedet. Så bliver den jo stadig frisk og sådan. Jeg håber ikke, det er klamt. Det synes jeg i hvert fald ikke selv. Jeg vasker den selvfølgelig, hvis den lugter eller beskidt eller har spildt. Og jeg spilder ret tit, så alt mit tøj bliver i hvert fald vasket en gang imellem. Men ja, så for at undgå, at mit tøj bliver slidt, så steamer jeg det så i stedet. Jeg tror, jeg falder for den her, fordi den er så pæn. Altså sådan, det er typisk mig. Sådan, og jeg ved godt, det er dumt, jeg burde virkelig tjekke, hvad der var det bedste. Men jeg kan seriøst ikke lade være med at gå efter udseendet, når det gælder generelt alting. Jeg har også købt en virkelig flot elkæde. Altså, jeg aner ikke, om den er god, men hold kæft, den er pæn. Det er sådan noget, jeg kan slet ikke. Men ja, den virker i hvert fald også. Det kommer, der findes bedre. Jeg har ikke prøvet andre steamer, men den virker, som den skal. Og så er den bare flot, så ja, det er en anbefaling. Hvis man også måske har samme problem med, at ens tøj bliver hurtigt slidt og jeg bliver vasket, så kan man begynde at steame det i stedet. Næste ting er bolig, og som I måske har bemærket, så har jeg fået et nyt sengetæppe her. Det er fra Hay. Det er jeg også meget glad for. Jeg synes, det er virkelig flot. Jeg var så træt af mit hvide sengetæppe. Det var for kort, og det var grimt, og ja, alt var galt med det. Så jeg købte det her flotte, farverige. Det var virkelig svært at finde farverige sengetæpper. Alt er hvidt, eller gråt, eller sådan nogle støde nuancer. Og jeg elsker farver, og vil gerne have noget farverigt, så jeg har seriøst let internet tyndt for sengetæppe, og nu endte jeg bare med det her, som der nok er nogen af jer, der har set før. Det ser lidt lysere ud på nettet, end det er i virkeligheden lidt mørkere, men det gør egentlig ikke så meget, synes jeg. Det synes stadig, det passer godt op mod min nymalede beige væg. Så ja, det har virkelig gjort en stor forskel. Bare at skifte mit sengetæppe fra det der gamle IKEA et til det her nye et, som er langt nok, så man ikke kan se alt rodet under min seng. Det har virkelig gjort en forskel på min værelse. Yes, næste boligfavorit er også en af de gamle ting. Det er mit sengebord, som jeg købte på genbrug i sommer, tror jeg. Det er lidt slidt og har nogle fejl. Det koster så også kun 150. Jeg ved ikke faktisk ikke, om det er kun. Jeg havde at bruge det med prisen, så en dame sagde 150, og jeg er sådan, yes, fint. Men jeg var lidt tvivl, men nu er jeg sgu ret glad for det. Jeg synes bare, det er flot, specielt, og jeg elsker den her pink farve. Jeg vil sygt gerne have noget tøj i den her farve. Jeg har intet tøj, der er sådan skrigepink. Men jeg synes, det er virkelig flot. Mega fed form, at jeg lige kan ligge dernede. Det er ikke så praktisk, at der ikke er nogen i mit gamle sengebord, havde sådan skuffer til alt mit rod. Det kan man ikke rigtig, så kan man i hvert fald se det rod, man har. Men whatever, seriøst. Jeg synes, det er fedt og lige min stil. Næste kategori er serier. Jeg har egentlig bare skrevet lidt ned lige serier, jeg har set for tiden. For det første har jeg set Euphoria, og det er sådan... Ej, fuck, jeg glemte at ringe på. Nå. Okay, jeg tænker, I overlever. Nej, hvad kan man sige? Jo. Altså, jeg tænker, alle har hørt om Euphoria. Hvis man har set det, har man set det. Jeg synes, det er svært, for jeg synes, det er mega fedt, for at den er sådan, den er anderledes, og der er hele den her stemning, og den her stil, de har, og musikken er så god til. Der er mange sådan filmreferencer, og den er sådan sindssygt godt lavet. Så jeg har nyt at se det, men samtidig synes jeg også godt, at den er blevet sådan lidt urealistisk, og sådan lidt for weird til tider. I don't know, jeg ved ikke, men den er stadig fed at se. Jeg synes stadig, det er det værd, især at man bliver lidt nødt til at se den, hvis man skal fatte alle de referencer og alting, der foregår lige nu, fordi alle snakker om den. Men ja, den tænker jeg, I alle sammen har hørt om. Næste serie, som jeg ser på tiden, det er ikke noget, jeg ligefrem er stolt af, men det er Love is Blind sæson 2, som er på Netflix. Og hvis I ikke kender det, så er det sådan et rigtig amerikansk reality dating program, hvor der er en masse mennesker, der dater, uden de kan se hinanden i sådan nogle pods, kalder de dem. Og så bliver de så forelsket gennem væggen, uden at have set hinanden. Og så frier de så til hinanden, så skal de så giftes, og så foregår serien de der uger op til deres bryllup, hvor de så møder hinanden, og så sådan betyder udseendet
betyder virkelig noget, eller er det kun the emotional connection? Det er virkelig sådan rigtig amerikansk. Jeg føler, det er sådan en dårlig smag for mig at nævne. Men det, jeg har seriøst binget det, så hvis man godt kan lide sådan noget at blive alle til tv, så synes jeg faktisk, det er meget god. Det er i hvert fald spændende. Næste ting, jeg har set, kæmpe anbefaling, det er Borgen sæson 4. Jeg elskede de første 3 sæsoner af Borgen. Jeg så dem ikke, da de kom ud, men jeg har så dem sådan sidste år, tror jeg, jeg binget det hele igennem. Virkelig godt, især hvis man sådan bare er lidt interesseret i politik og sådan noget der, kan lidt forstå referencerne til dansk politik. Mega fedt. Jeg elsker sådan noget. Og jeg elsker sådan en god dansk tv-serie. Ej, danskerne er seriøst gode til at lave sådan noget godt, realistisk tv. Jeg vil dog sige, at jeg kunne bedre lide de første 3 sæsoner, fordi der var det sådan, hvor der kom et nyt problem per afsnit, og så blev det løst i enden af afsnittet. Jeg ved ikke, om det er klart. Ligesom Friends. Selvfølgelig at karaktererne udvikler sig videre og sådan noget, men så er der ligesom en ny problemstilling, eller ting, der sker hver afsnit, som så bliver løst i enden af afsnittet, sådan, så man bliver ikke sådan alt for afhængig, og der er ikke for mange løse ender. Okay, jeg ved ikke. Så det kunne jeg ret godt lide. Jeg elsker sådan nogle serier, hvor man sådan ikke behøver at sådan skulle se det hele igennem. For at, altså, hvor man skal sådan, nogle gange skal sådan se 10 episoder for at finde ud af, hvem morderne er eller et eller andet. Sådan, jeg ser det selvfølgelig stadig. Men jeg kan bedre lide, at sådan, man kan se den der 3/4 time afsnit, og så kan man move on, og så kan man se næste afsnit, hvor der skal komme en ny problemstilling. Det er et nyt koncept her i sæson 4 i Borgen, hvor det er ligesom en lang fortælling, og ikke de her små fortællinger. Det er stadig mega godt lavet og mega fedt. Det er helt klart også en serieanbefaling. Og nu er det ikke, fordi jeg bare skal sidde og snakke om serier og film. Jeg føler, fordi jeg har ikke nok sådan fashion og beauty og sådan alle mulige ting. Jeg har mere sådan sidder og ser serier og sådan film og bliver sådan sygt engageret i det. Så jeg får lige en til. Og det er en film, som er på HBO, som hedder King Richard. Sygt god film. Hovedrollen, det er Will Smith. Han er også blevet nomineret til en Oscar for den film. Og Beyoncé har lavet soundtracket. Okay, men det er også ligegyldigt. Den handler om Serena og Venus Williams. Altså de virkelig dygtige amerikanske tennisspillere. Deres opvækst, og hvordan de bare kommer sådan fra the ghetto. Og så er fordi, at han faren, deres far, som Will Smith, King Richard, så bare har lagt en plan for dem, sådan at før de er blevet født, om at de skal blive tennisspillere, og så sådan træner han dem hver dag, og så sådan, hvordan de kommer ind i den her totalt hvide sport, som 2 sorte kvinder. Så ja, den er sygt god, og er sygt spændende. Allersidste ting er sygt random. Igen, det er fordi, jeg ved ikke, hvad jeg skal sidde og snakke om, fordi jeg har ikke sådan, det er ikke fordi, jeg får sådan der 100 nye stykker tøj hver måned, og alle mulige nye ting, men det er i kategorien mad, kan man sige, og det er de her bunge. Og ved godt, det er virkelig random. Jeg elsker seriøst de her bunches. Jeg ved ikke, om man kan få dem i Danmark. Jeg køber dem altid på færgen på vej til Sverige. Og de er sådan, det lyder ret klam. De hedder caramint, fordi det er halv karamel og halv mint smag. Det lyder som en fucking klam kombi. Men det smager seriøst godt. De har den perfekte balance. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Køb dem, smag dem. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. De er fucking gode. Dem sådan snakker jeg lidt på for tiden. Selvom jeg ikke kan snakke så meget, fordi jeg har min Invisalign bøjle. Men når jeg skal have en lille snack efter et måltid, så bliver det et caramint. Det var egentlig alt for den her video. Som sagt, så bliver det desværre den sidste video i et stykke tid. Ja, mælk er lidt trist, men sådan er det. Jeg skal nok vende stærkt tilbage. Tak fordi I så med. Giv et like, tryk subscribe. Og så ses vi. Ja, så vil jeg sige, vi ses i min næste video. Det gør vi, men der går nok lidt tid. Ellers så har jeg både Instagram og TikTok, hvis man vil følge lidt med der. Så er man velkommen til det, for der kommer jeg nok stadig til at være aktiv. Men ja, tak fordi I så med, og så ses vi på et tidspunkt.